Frede, han sover stadig. Så vi skal være mega stille. Jeg tænkte mig at vække ham ved at lægge min telefon og spille en lille morgensang. Han får den her morgensang. Albert, jeg sagde også til dig i går, jeg gad ikke det der. Prøv at høre, hvad jeg siger. Hvad? Jeg går i bad. Fucking lad være med at vække mig på den der måde, når jeg siger, at jeg ikke vil vækkes på den måde. Det var da en god sang. Så står Fred her ved bad, og så finder man ud af det her. Albert, kom lige fra tavlen her. Hvordan skal jeg gå i bad der? Hvad stiller der? Skal man så sidde sådan her? Det ved jeg da ikke. Du skal sidde sådan her i badet, jo. God tur i badet. Ja, fanden lorte morgen. Lorte morgen. Ja. Er de 100% seriøse? Det er jo Frankrig, Fred. Menneskerne er så små. Okay. Vi ses, Fred. Godmorgen, godmorgen. Good morning. Så er der morgen herude. Fuck, elsker det. Hej, hej, guys. Hej. We love you. Any good restaurant? Oh, what's good? La. La. Men i hvert fald, godmorgen herfra. Mig og Fred, vi er kommet ud på den franske gade. Vi leder efter et sted at spise. Så du mærke til det, så hernede, der har man minimum 5 husnumre. Okay. Hernede, der får man lov at vælge, når man flytter ind. Og hvis man ikke kan vælge, så får man lov til at beholde alle 5. Det kan godt være lidt forvirrende, når man skal have post. Det plejer at fungere. Skal du have en croissant, skal du have? Jeg skal have det bedste morgenmad, de overhovedet har i hele Frankrig. Parisa toast. Hvad står du og laver her? Why? Skal jeg bare gå her? Hvorfor er det, jeg skal gå her? Fred, hjælp mig lige! Hvad er det, jeg skal herinde? Why? Fred, hjælp mig! Fred, han var ved at kidnappe mig, ham der! Hvorfor fanden kunne man ikke gå og hjælpe mig, når han er ved at kidnappe mig? Du ved, at morgenmad er vigtigt for, at jeg kan fungere. Han førte mig ind i trucken. Ja, ja, og hvad så? Han har bløde hænder, sikkert. Vidste I godt, at det var Fred, der er fætter? Ja. Han er fætter, han synger for ham. Ja, det vidste I ikke lige. Vidste du godt, det er Fred, der er fætter? Jeg tror bare, han var starstruck. Undskyld, hvis jeg siger fætter, hvad siger du så? Det er Fred, der synger. Hvad siger du? Fred is singing for fætter. Hvis jeg siger, Fred synger for fætter, hvad siger du så? Arne, ved hvor Arne er? Sorry, what? Arne. Nu er Arne blevet voksen. Hvad er det der? Der, kig på dem, der er han. Du kan godt se det. Undskyld. Det er Albert, der synger emoji. Ja! Bare send en emoji. Bare send en emoji, emoji. Jeg tror lige, jeg har mødt dig, kender ikke navn. Bye bye. 100%. Så du hendes ansigt, da du sagde det? Hun vidste jo. No, but it's perfect. Just go. Before the church, it's on the left. Så det er der, vi kan finde fætter? Ja. Okay. Thank you very much. Så vi kommer over til kirken, hvor fætter skulle være. Excuse me, do you know fætter? It's a singer, he should be here. He's a Danish singer. Det er sgu da dig! Nå ja, det er sgu da den, der blev lavet en dokumentar. Prøv lige vent. Så han har sagt hele tiden, at vi skulle være her. Fordi at... Du er her! Det er Inception om igen, det her. Det er jo dig, der er fætter, har vi fundet ud af. Albert, det er jo helt vildt, at det var mig, der var fætter, og vi har slet ikke tænkt over det, da vi spørger ham. Nej! Hvorfor er det, vi ikke tænker over det? Ej! Kan vi gå ud og få noget mad? Ja, lad os lige få noget frokost. Morgenmad, Fred. Nej. Morgenmad, der er det her. Café Lounge Restaurant Le Square, som den hedder. Den der bil der, Fred, ikke? Tror du kan sidde i den? Jeg tror ikke engang, jeg kan stå på den. Få den pakke med legeplads. Hold da op. Kig her, hvad der står her, Fred. Nøgge i hver glas. Du må ikke have et vinglas i hånden, når du rutscher. Det er godt, du ikke har det. Står du bare her? Man, du skal også filme det her, kom nu. Nej. Kom nu. Det er fint her. Jeg går ikke ind på legeplads. Er det bare helt væk? Jeg har bare vil have frokost i 2-3 timer nu, Anna. Er du klar? Ja. For sæt. Ja, jeg går over i hvert fald. Nej, farvel. Det var kraftedeme sjovt, du. Sjovt, jeg er ærgerlig, at jeg var for høj til at kunne komme derind, men ellers så havde jeg fandme gjort det. Den der legeplads, Fred, det er lige før, det overgår Disneyland. Det gør det 100%, fordi Disneyland er lort på lort. Hold nu kæft. Nu er Fred og jeg endelig fundet et sted at spise, og der er ingen mennesker. Det var Fred, der valgte det her. Yay. Det kan være det fantastiske alligevel, jo. Men nede i sådan en lille grotte. De har ikke nogen croissanter. Er der ikke? Nej. Ej, Fred, hold nu kæft. De har kun sådan noget burger på fritter. Skal vi sige det til dem? Nej. Hej. But that is but you don't have croissant. Croissant? Ja. Yeah. We have just one. De har en croissant tilbage, Fred. Big. Så må jeg skaffe nogle croissanter til næste gang. You want a croissant? No, it's okay. No. Oh, let's have the. Okay, one. Croissant, croissant. Det er min favoritmad, det ved du. Det er vi næsten nødt til at fejre med en dans. Vis mig dyrlanddansen. 3, 2, 1, go. Så der er croissant. Kan vi smage på den, Fred? Fred? Du er snukket. What the fuck? Hvad er det? Hold nu kæft. Det er sådan en mørke restaurant, jo. Hvorfor slukker lyset? Fred, hvad er det for et sted, du har ført dig selv? Later. Fred, har du sagt, det skal være sådan noget romantisk lort? Ja, ja. Ah,
Et voilà. Perfekt, thank you. Frede. Okay, så gik der simpelthen lige 3 minutter, og vi har fået lys igen. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det var lidt crazy. Det gør man hernede. Det får ligesom at komme i stemning til maden, så man lige får sanserne i gang. Hvad siger du om croissanten? Det er fandme godt, vi er i Frankrig, faktisk. Prøv så der. Hver fænomen, det har før givet minus 31 grader. Her er der kun minus 1. Så kan I lære det. Okay, prøv at høre her. Fred og jeg, vi har simpelthen lige været ind og spise, og det var let de prodong. Og det mig og Fred gerne vil sige er, det er, at der er sindssygt mange hjemløse, der er her i Paris. Og vi tænkte, mig og Fred, vi har det mega godt, vi er på ferie i Paris, vi har det dejligt. Men der er mange her på gaden, der ikke har det godt. Fik simpelthen den idé, at vi ville gå ind og købe lidt mad, og give noget mad til en hjemløs mand, der sidder lige herovre. Det er fuldstændig korrekt. Lad os gøre det. Når man selv har det godt, så kan man også godt dele lidt ud af det, ikke? Hvad skal vi give ham? Hvad med nogle jordbær? Giv noget brød eller noget pålæg. Det skal jo bare være noget skinke eller noget. Skal vi have min juice? Så har vi i hvert fald købt en masse mad. Så håber vi, at han bliver mega glad. De venner, det er vigtigt at gøre folk glade ud. Vi har det sgu godt her, og vi har set, at der er så mange hjemløse på gaden. Fuldstændig ret, Albert. Let's go. Hej, min ven. Do you want any food? We'll buy something to you. Bread and some water. Thank you. Have a good day. Merci. Ah, det var sgu lidt røgnefred. Der gjorde vi en anden mand glad. Du siger, han værdsatte det. Han havde det ikke godt. Det var stort gjort, det vil jeg sige. Men nu skal vi simpelthen ud til Eiffeltårnet. Og han havde simpelthen også en hund, så det var dejligt, at vi også kunne give den lidt mad. Ja, det var godt. Det var en sød hund. Den hed Malte. Hvor ved du det fra? Det sagde han. Kan du ikke holde den lidt længere nede, så du kan se Eiffeltårnet? Efter 100 km vandring er vi endelig kommet til Eiffeltårnet. Mamma. Bortset fra... Vil du fortælle det? Ja. Mig og Fred, vi vil gerne op i Eiffeltårnet. Ja. Og vi havde købt billetter, men de ligger hjemme på hotellet. Så der er 3 timers lang kø, og det magter vi ikke. Ja, men det er også fint. Vi gik jo kun 2-3 timer herinde, så det er okay. Prøv at høre lige om. Ja, så længe vi bare ser det, så er det jo fint jo. Prøv at du kunne også bare huske det, hvis du var så smart. Det var dig, for fanden, der købte billetterne. Ja, men skal jeg så du da også huske det, hvis det er. Men det er i hvert fald mega flot her. Den er større, man lige regner med, ikke? Men der er i hvert fald gang inden. Og hvad kan man så lave, når man er ved Eiffeltårnet? Man kan fotobombe andre. What up, guys? Okay, great. Er du klar? Så siger vi Albert Dyrland! Okay. Fotobomb! No, thanks. Det er rigtig fint. Hvad er det? No, sorry. De er alt for vanvittige, de der japanere der går og sniger mig lige ind på dem. Jeg lægger mit kamera her. Wow. Good. Very handsome. Beautiful. I love you. Me too. I love you. Me too. Hvad så, Frede? Så daddy. Så er det, jeg har fået nogle nye venner. Jamen, jeg vil hellere lige sidde her og beundre udseendet. De sagde bare, at jeg var meget handsome. Du er da også en høj, flot fyr. Jeg får det sød pige herovre. Nu vil jeg lige se, om jeg kan score hende. You, yeah. Okay. Nice, nice. Where are you from? Chile. Thank you, Victor. And where are you from? I'm from Denmark. Yeah, you look so nice. You're really beautiful. Thank you. I'm in love with you. That's too much. Yeah, that's too much. Maybe hold here. Så laver Daddy Dyrland damer! Kan du sige Albert Dyrland? Elba Diolo El Dega. Det er rigtigt. Oh. Hi, ladies. De gad mig virkelig ikke, de damer der. Men nogle gange må man lære at sige til sig selv, var det det værd? Ja, for vi prøvede. Det her, det er lige min størrelse. Det er lige mig, det prøver da i hvert fald. Godt nok højt op. Kom så, Frede. Kom nu, tager du den lige. Kom nu bare. Vi sidder sgu da fast, for fanden. Ring efter hjælp. Jeg kan sgu da ikke komme ned. Okay, prøv lige vent. Kom, Frede. Frede! Hjælp, vi sidder fast. Can you help? Sidder du seriøst fast? Ja, jeg sidder fuldstændig fast. Hallo, kan I hjælpe os? Can you help us? Can you help us? Folk er ligeglade. Frede, au, lad være. Jamen for fanden. Altså, min fod. Jeg mener faktisk, min fod går. Nej, så kom vi sgu fri. Ja, det gjorde vi. Det var dejligt. Så er der drinks. Det tog også 45 minutter eller andet. Så er det Paris. Og prøv at her. I sidder derhjemme. Kold i Danmark. Der er måske sne. 31 minusgrader. Vi sidder i solen. Dejligt vejr. Dejlige damer. Det er fantastisk. Jeg elsker det. Skål, fanden. Jamen, jeg føler virkelig, vi har sgu gjort en god gerning i dag, Fred. Vi har givet mand, vand, mad. Ost. Ost. Og hvad laver han? Jeg er i gang med at få min brown song, mand. Vi kan ikke komme hjem fra Paris og være sådan der. Vi er overhovedet ikke blevet mere brune. Jeg lover dig for, at det her det er varmt. Hallo. Vi er simpelthen kommet en Uber nu, fordi vi skal over og se et stadion. Hvor ligger det hen, Fred? Det ved jeg ikke. Paris. And what is your name? Slim. Slim? Nice name. Eminem? Eminem. Hey, my name is... Slim Shady. Slim Shady, ja. My name is... Is your last name Shady? Slim Shady. Slim Shady, ja. Han hedder simpelthen Slim Shady. Bonjour. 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 J'ai rien compris. Vi har lige fået en pige med i Uber'en også. Hun er skide dejlig. What is your name? Camille. Så sidder du og laver damer der, Frede. Nej. This is Frede. He's singing for fætter. Mm-hmm. Okay. Allemand. Sorry. Danmark. Just like a rockstar. You like Post Malone? Like a rockstar. Ved du, hvorfor han hedder Post Malone? Han havde bare været inde på nettet og finde sådan en name generator.
Rockstar! Thank you, bye bye! Oh, Frede, hvor i alverden er det, du har ført os hen? Vi står foran PSG i stadion. Det skal du hernede, Neymar spiller, mand. Vi skal sgu da ned og se det. PSG, Paris Saint-Germain, det her, de spiller. Fatter du det? Vi skal ned i omklædningsrummet og have et bad. Spiller de kamp nu? Det kan du da se. Is Neymar in here? Neymar? Ja, sig. Så der, hvor vi simpelthen er nu, det er Frankrigs største fodboldstadion. Det her er Neymar. Alle de store stjernespillere, de... Neymar. De tjener 1 milliard om året, så dem skal vi ind og møde. Så altså, for at være helt ærlig, så blev Neymar solgt for 1,6 milliarder. Har du set hvem der? Hvem er det? Ikke ham der, men ham der. Kong Zlatan Ibrahimovic. Nej. Catch it! Den gad hun sgu ikke gribe. Nej. Peter Schmeichel, dansker. Han siger sgu, at der er fodboldkamp herinde i dag. Så tror jeg sgu, Neymar er der. Nej, og Cavani. Hold nu kæft. Og Silva og helt. Hold nu kæft. Hvad? Neymar, er der over nu? Ja. Jeg elsker Fred Fedt mig herover. Jeg hader fodbold. Rød løber. Men tag lige kameraet ned, så vi ikke bliver smidt ud bare. Så er der rød løber. Jeg er helt okay. Nu skal vi sgu ind og møde kendte fodboldstjerner. Der er rød løber. PSG, PSG, PSG. Are you ready, PSG? Yeah. Vi skal ind og møde Neymar. Han hedder Neymar. Nu er vi simpelthen kommet ind, og man skal lige tage billedet på den røde løber. Ja. Okay. Ja. Der er preskonference, så det er vigtigt, at vi lige har forberedt nogle spørgsmål her, så vi kan spørge træneren om. Hvad? Det er vigtigt. Du spørger nogle ordentlige spørgsmål til træneren. You have one coach. You can ask something. At vi får lov til at møde den træner, der Umberto Valentini. Er han kendt ham der, Fred? Ja, det er han. Det er Sanchez-træneren. Hold nu din kæft! What? Hey! Where you come from? Danmark! We are rockstars! Nu er vi simpelthen kommet ud til det store stadion. Det er kæmpe! Ja, det er godt nok stort. Det her er alle de store spillere. Neymar. Det her er sgu da Neymar. Neymar. Nu er vi ligesom herinde. Hvad synes du om det, Frede? Det er jo dig, der gerne vil herinde. Jeg mener, da jeg var lille, der drømte jeg om at spille her sammen med Beckham og Zlatan. Men når jeg så egentlig er her, så tænker jeg, fuck noget pisse, ikke? Sådan er det jo. Prøv at høre, jeg hader fodbold. Jeg hader alt med fodbold. Kæmpe stadion. Paris. Frede, han elsker det. Hvad? Må vi ikke sidde her? Frede, jeg sagde til dig, at vi ikke må sidde her. Hello. Det er så flot, det stadion her, hva'? Yes. Really beautiful. And I like you guys. You are so cute. Jeg er så glad, altså. Det er helt vildt. Det var fandme sygt. Var det det værd? Ja. Vi fik ikke engang mødt nogen derinde. Det gjorde vi da. Hvem? Jeg mødte den af mig, da jeg var ude på toilettet. Hold nu kæft. Hvad mener du, han står lige derovre? Er du seriøs? Ja. Du kan da se ham herfra. Fred, han har simpelthen fundet vejen til, at vi kan møde Neymar. Neymar. Oh, fuck sake. Så skal vi møde ham. Ja, han er her. Det er ham her. Fresh. Jeg tror, vi skulle møde ham rigtigt, jo. Det er sgu da også rigtigt. Han er lige der, eller blind. Hvad mener du rigtigt? Altså, i person er du dum. Han er 2 milliarder værd. Nej. Fred, altså, skal vi ikke tage hjem? Altså, fuck det her. Lige at finde en fodboldtrøje til dig. Skal vi købe sådan en, eller hvad? Vi skal hjem af nu. Vi har oplevet en masse. Vi har set hele lortet. Fred, vi tager hjem af. Og så er det Disneyland i morgen. Ja, tak for i dag. Det har været fantastisk. Det har været hyggeligt. Vi har fået oplevet en masse. Så er det Disneyland i morgen. Jeg glæder mig selv. Okay. Det er den vej. Disneyland. Så smid et ordentligt stort like på den her vlog. Subscribe, hvis I ikke har gjort det nu. Så ses vi derude. Og Neymar. Neymar. Er du sikker på, at han hedder Neymar? Ja, han hedder Neymar the Junior. Hvis du ser med. Næste gang møder os lige really. Vi ses derude. Woo!